hvad er det, starter? Ja. Hej vloggen! I dag der er vi i Djurs Sommerland, og vi er så klar til at få det hele. Det er gymnasiets sidste tur sammen, så det bliver røvfedt. Ja, det bliver mega godt. Godt input. Vi tør. Jeg skider i bukserne, godt. When life gives you lemons, throw them back. Don't take shit from anyone. Hvordan var den? Den var god. Den var sådan god at starte med. Sådan lidt vild, sådan ikke alt for vildt. Og det her, det var turen, vi var på. Det var ikke så slemt. Synes du, det var slemt? Nej, det var fint. Har I også lyst med at gå med på? Perfekt. Hvordan synes I var den? Ja, billederne. Hvordan synes I var the tour, the ride? Men det kan godt blive vildere. Yeah. Are you ready to be wet? No, me neither. This is the ride we're going on now. You want to try? Oh my god. Okay, we are gonna get wet in like... Oh my god. Oh my god. Jeg prøvede at få Karoline våd. Backfire. Jeg hader vikingen. Det kan godt. Den er den, der kommer. Nej, det er den, der svinger. Jeg må stoppe sådan. Ja, det er Jeg kan ikke så overfor nu. Ej, ja. What the fuck? Hvor går I hen? What the f... Ikke tag kanonen. Ikke tag den runde, dem jeg er med på. Katja, hvordan synes du det derinde var? Det giver mig ikke lige Oktoberfest vibes. Okay. Ikke hot, det var super dårligt. Okay, så... Og ja, efter normalt, hvis du er på en date, så går du derind. Jeg vil ikke gå derind. Jeg har aldrig gået derind på en date. Nej. Forkert vej. Katja, er du klar til Wild River Rafting? Yes! Yeah! Hun er den eneste, der har regnjakke med. Det er så ikke fair. Ej, får du regnjakke med? Ja. De sidder i bukserne. Der var ikke noget toilet. Det er fotobånd. Ja, vi skal også have noget. Okay, igen! Bro, what's happening? Oh my god! Undskyld. Men det er låst. Den burde nu nok kunne holde sådan en lille prut. Hvad må der vi have sket, hvis jeg har spist løgtærte?
What the fuck? Hvordan føler vi os før den her riot? Okay, jeg er lidt bange. Synes du, den der tigerbane var? Den sjov? Virkelig sjov. Hvad synes du om den? Vi skal op i den igen. Jeg føler også, at jeg skal have noget revanche, for jeg var virkelig bange. Ja, Og same. jeg kan godt mærke, altså jeg sad bare og holdt fast i den der og i Karoline. Så jeg tror, at det er næste gang, jeg skal lige sådan... Den er væk. Kan vi godt filme den anden vej? Ja, det er bedre faktisk. Jeg synes, det var lidt vildt, fordi jeg var lidt bange, når det var deroppe. Ja. Det var okay. Det var sjovt. Opkast mig så. Det var rigtig god, som lød helt oppe, men på vej ned, man blev sådan helt trykket-agtigt. Ja, det var virkelig underligt. Ja, det er ubehageligt. Men lad os godt. Jeg var virkelig bange, not gonna lie, men vi skal op i den igen, fordi jeg skal ikke være bange længere. Kom nu! Hvorfor er så brun? Du er bare tan, Sara. Alt for taget, det er virkelig slemt. Jeg kan ikke engang se Karoline her. Holy joker! Fuck, jeg dør. Det er fordi, det var meningen, vi skulle så 4-4. Der er en, der er to. Bro, nej, jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Ej, jeg gemmer mig. Ej, hvor er det slemt, hvor er det slemt. Ej. Nej, jeg gemmer mig også for den der fucking elefant. Det er den derovre. Jeg ved bare, det er Katja, der skriger. Nej. Den vanddråber. Vi skulle have taget den anden forlystelse. Ja, fuck. Skal vi se? Okay, vi kom lige ud af den. Vi er alle sammen våde. Mine sko er virkelig våde. Og Vilmas ryg. Jeg ved ikke, om man kan se det så godt. Vilmas ryg. Oh my god! Vilma, må jeg lige filme din ryg? Nå, okay, din ryg. Ej. Okay, guys. Vi skal nu på den her. Hold da op, du. Den ser ikke god ud. Jeg er lidt bange nu. Jeg er meget nonchalant. Emil. Nu står vi op. Og vi bliver der. Nu er vi blevet overtalt til at skulle den her. Den virker sådan helt kedelig, men han har også en vandpistol, så faktisk er vi lidt bange og føler os lidt troet til det. Men altså, vi er klar, og jeg har lidt mistet min stemme endnu mere, så det er bare mega fedt. Perfekt.
Ja, ikke også? Hallo, Emilie! Ej, fuck, Emilie! Kom ind! Ej, hold op! Vi har det så sjovt lige nu! Han er der! En gang til. Hjulene på bussen drejer rundt, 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 rundt. Hjulene på bussen drejer rundt, rundt, rundt. Gennem hele byen. Giv os ikke vand, den hjulene på bussen siger, giv os ikke. Giv os ikke vand. Giv os ikke. Vi håber, det er sjovt. Ja? Har du lyst til at adde noget? Det har lavet virkelig godt her. Jeg tror, du laver enten et loop eller et eller andet godt. Ej, hvor hyggeligt. Det glæder jeg mig til. Det bliver sejt, guys. Sådan der. Ej, det virkede. Ja, de er forrest. Er det så ikke herovre? Så kan vi filme, når de kommer eller et eller andet. Se på dem. Åh. Jeg kan bare høre på Shit, man. Nej. Jo, jeg tager sgu. Bro, de vinker ikke. Hvordan var det? Okay, vi skal op på den her nu. Og det er en vandbane. Ned i vandet. Ej, så de kommer under her. Der skal vi hen. I kan måske se vandet. Der er virkelig meget vand. Min hatte røg af, mens vi kom ned. What the fucking fuck? Emilie. Vilma bokser. Jeg er på helt gennemblødt. Jeg har sådan her. Og jeg har det fuldstændig ned ad ryggen. Jeg nåede lige at gøre sådan. Og det var dem, der sad forrest, og vi var sådan, ej, nu bliver I bare mega våde. Og så har sådan noget her. Ret meget der. Ja, meget cute med Karoline, der går baglæns, altså. Nu går jeg. Bro, I kommer ikke til at kunne gøre det der. Jeg har ikke gjort det, jeg har givet op, og jeg tænker, at jeg rærer det næste gang, jeg vasker hår. Vil I gå fremad? Det er vildt hyggelig musik. Nu skal du danse med mig. Vi skal op i den der, jeg er ret sikker på, at den hedder sådan Gonzales eller et eller andet. Ja, vi prøver. Vi tænkte, vi skulle lave sådan et kapløb. Ja. Og vi tænkte, vi skulle sidde sammen. Fordi så vejer vi mest, og det går hurtigst. Så vinder vi. Ja. Fordi Natasha, Emilie, Miriam vejer ikke så meget. Nej. Os to. Vi er sådan tykke dyr. Ja. Ej, det er the muscle. Ja, muscle. Ej, de skreg nærmest ikke. Ja, det tænkte jeg. Ej. Skal jeg ikke have mine ben sådan foran? Er I klar? Nej, vi mangler Emilie.
Vi vinder så meget. Sidder du sådan der, eller hvordan sidder du? Jeg sidder sådan hen ved Vilma. Okay, er I klar? 3, er klar? 2, 1, nu! Kom nu. Vi vinder! Ej, det var faktisk vildt. Ej, vi vandt! 3, 2, 1, nu! 3, 2, 1, nu! Okay, 3, 2, 1. Vilma og Emilie vandt. Hun saboterede os. Nej, jeg gjorde ej. Du saboterede. Du tog fat i min arm. Okay, Vilma, hun påvirker mig. Oh my god. Vi går til vikingeskibet igen, fordi det var virkelig sjovt. Og ja, se på det. Er han er stadig? Oh my god. Okay. Jeg vil gerne se, hvordan Pernille er. Vi har lige mødt vores favorite gamle mand på skibet igen. Og nu har vi et billede med ham, fordi han var virkelig sød. Og nu skal vi på Spinosaurus. Har I nogle ord til det her? Jeg har lidt skidt lige nu. Det er ikke så godt. I'm sick. Og derom. Ej, vent, hun skal tage en bid. Klar. Tæt dig på. Ja. Ja. Okay. Ej, du er vildt god til det. Du skal ikke røre med mine churros. Du rører med mine churros. Du satte munden hen til hendes churros. Anyway, jeg skal have en churro. Alle sammen ind. I skal lige tæt her på, mangler der en. Ja. Okay, lonely uden is, altså. Vi er færdige med at spise churros, og nu skal vi over til juvelen igen. Fordi vi har lagt mærke til, at hvis vi nu går op i tieren, altså den der kæmpe side-til-side ting, ikke rigtigt, som vi lige så før, så brækker vi os. Så vi går over til juvelen. Og brækker os ikke, forhåbentlig. Jeg keeper jer updated, hvis vi brækker os i juvelen. Thinking deep thoughts. Vent, må jeg lige sådan blende sådan en deep thinking audio over? Nu får du en idé. Nu har du idéen. Ej, det er et ret godt billede, det der. Jeg ved ikke, hvad der er bedre. Jeg tager det der. Are you ready? Ej, jeg har lige glemt, at den giver sådan ordentligt. Jeg havde glemt det. Ej! Ej, det ser mig ikke. Ej, ej, ej.
agreed to Mew on the picture. And me and Miriam did it. And Pernille. You want to show them the picture? What the fuck? Guys, der er sådan 4 minutter tilbage, og nu har de valgt at gå i tieren. Hjælp. Guys, vi er ude. Vi går lidt hurtigt. He did the same, and now the bus is empty. And he's so mad. But he did the same to us today morning. Morning was worse. Yeah. Taking a stroll, not hurrying. Ladies and gentlemen of the bus, I have a very quick question for you. Let's go. There are 2 options on the table for where we should stop to eat. The first option is McDiabetes, aka McDonald's. The second is Sunset Boulevard. Jeg kunne mindst lide pauserne, og jeg kunne bedst lide den der Gonzales, den der man sådan gled ned, hvor vi lavede konkurrence. Jeg skulle betale entrance, fordi det var mig, der gjorde det. Det var godt nok dyrt. Jeg har en bon på 6.000 kroner. Den er ikke god, men det er okay. Resten, det var rigtig godt. Rutsjebanerne er gode, der var næsten ikke noget kø. Jeg er overall meget tilfreds. Ja, og jeg har været i Djursommerland med nogle af de mennesker, jeg bedst kan lide, så jeg er meget glad. Ja. Hi guys, det er det Vilma. Det bedste ved Djursommerland, det er enten været tårnet eller tieren. Det værste, det har nok været, at vi fik det dårligt. Eller jeg mister min stemme. Jeg har lidt mistet min stemme endnu mere. Ja, vi er på vej hjem nu. Så tak for den her gang. Sidste bærebost. Love you guys. Jeg synes det bedste, det var sådan rutsjebane-agtigt, hvor man kunne sidde ind i en båd og ja, komme ned. Og jeg gjorde det sammen med Sara, og Vilma og Pernille gjorde det samme, så vi havde sådan kampagtigt, hvem kommer først nu. Og det værste, eller ikke det værste, men sådan, det jeg kunne ikke lide, det var faktisk vores kamp om, hvem kommer op først på den der pirat. Og det fungerede ikke så godt, og derfor kunne jeg ikke så godt lide det. Altså teknisk set vandt Katja og Sara. Okay, det bedste på vores Djursommerland-tur var helt sikkert den der river rafting ting. Det var så hyggeligt, man sidder der og prøver ikke at blive våd, bliver altid våd, der vinder bare. Også selvfølgelig min Kyros med chokolade og is, det skal jeg bare til. Det værste var nok, selvom I alle elsker den her bustur, så var det nok det værste at sidde der yderst, blive ramt den der vandpistol, mens I synger hjulene på bussen på repeat. Ja, ikke min yndlings.
Hej, jeg er Miriam, og jeg synes i går, det var meget, meget sjovt. Og den bedste i mit mening, det var måske de hurtige rutsjebane. Og den sjoveste ting, det var at være i første række. Og jeg synes, det var så godt. Og den værste var, da jeg realizede, jeg har glemt min punkt i skolen, så det var så pinligt. I skal sige tak. Tak.